er Bjarke Feldt og Mona Aaberg kampklædte politifolk rykket torsdag ud i et boligområde i Holstebro. Det var et tip fra tysk politi, som gjorde opmærksom på, at en mand havde fremsat trusler i et tysk chatforum samtidig med, han viste et billede af sig selv med et automatvåben. Ud fra billederne kunne vi ikke konstatere, om der var tale om et skarpt våben, legetøj eller en attrap. Så vi tog det meget alvorligt, som vi altid vil gøre i den her type sager, siger politiinspektør fra Midt- og Vestjyllands Politi Claus Nørgaard. Det viste sig dog, at der var tale om en soft gun, som let kan forveksles med et ægte automatvåben. Men politiet tog ingen chancer. Vi var til stede med en indsatsstyrke, som var i stand til at anholde ham. Også hvis der havde været tale om et skarpladt våben. Læs også, efter trafikdrab i togeulykke, 36-årig bilist er sigtet for at lægge billeder på Facebook. Anholdelsen skete uden dramatik, men det ændrer ikke ved, at det er en alvorlig situation. Det bringer ham selv i fare og skaber en frygt, både i det chatforum han har været i, men også en frygt for de folk, som ikke ved, hvad det drejer sig om. Derfor vil vi skarpt tage afstand fra, at man gør sådan nogle ting, siger Claus Nørgaard. Politiet, tænk jer nu om desværre er det ikke første gang, politiet må rykke ud til sager, hvor der har været fremsat trusler i et chatforum. Ifølge Claus Nørgaard, fordi personerne bag chatten ikke altid er bevidste om, hvor alvorligt situationen er. Det er der, vi oplever, det nogle gange går galt for folk, fordi de har en opfattelse af, at det virker som en lukket dagligstue, hvor man sidder og snakker med en anden person. Men det er det ikke. Det er et offentligt rum på samme måde, som hvis man gik i gaden, siger Claus Nørgaard. Læs også. Politi har anholdt en person for at true Inger Støjberg, og derfor har han også en venlig, men bestemt opfordring. Man skal tænke sig godt om at være opmærksom på, at det ikke er et lukket sted, hvor man er sammen med en eller to personer. Det er faktisk et sted, hvor en stor række af mennesker, som måske ikke engang kender en, ser, hvad man lægger på af billeder og ser, hvad man skriver af beskeder, siger Claus Nørgaard. Den 22-årige mand er afhørt og løsladt igen. Men han er sigtet efter straffelovens paragraf 266, som handler om at fremsætte trusler, der er egnede til at fremkalde frygt hos andre. Det kan give fængselsstraf på op til 2 år. Læs også, mand sigtet for at lave biologiske våben i Køln.